Tillykke med sejren, Tommy. Det var ualmindeligt flot kørt i den første CKK Forårsklassiker. Var det så hårdt, som det så ud til? Ja, det var hårdt. Jeg er ikke lige i topform endnu, så jeg har jo kørt cross hele vinteren, så jeg holder pause nu jo. Men brostenene, det kan jeg jo lide. Der er ingen tvivl om din erfaring som crossrytter, det kom der til gode i dag, ikke? Jo, det var der. Jeg lå sammen med ham, der blev toer. Han kunne overhovedet ikke stemme med ud på det tekniske. Men på det flade, der kunne han sagtens, så det er jo der, jeg havde min forrest. Ja. Så det handler ikke bare om at være i god form, det handler også om teknik og kunne håndtere de der brosten. Ja, teknikken den har også meget at sige. Og hvad siger du, Lars? Du har jo prøvet de her brosten før, godt nok ikke i den her form, men nede i den rigtige Paris-Roubaix, som kører snitter på disse timer her. Hvordan var ruten i dag? Jamen, den var jo udfordrende, helt sikkert. Den havde jo sådan set en hel masse ingredienser ud over de skovbrosten jo ved Gurre Kirke blandt andet. Jamen, så er der jo både grus og sidevind og små veje og sving, og der er lidt af det hele, ja. Du var oppe at prøve at køre ruten for nogle uger siden i silende regnvejr. Var der stor forskel på den dag og så i dag? Ja, det må man sige. Heldigvis for arrangementet i dag, så havde vi tørvejr, som gjorde, at især de første skovstier her allerede efter 1 kilometer, de var fastpresset, kan man sige, hvor vi har været udsat for, at under træningen, han havde sagt, der sank man i simpelthen. Ja. Men Tommy, at køre med Lars Michaelsen, som jo er blevet nummer 5 2 gange i Paris-Roubaix, det må da have indgydt sig en lille smule respekt på forkant. Ja, i starten, der tænker jeg, at det er nok ham, man skal slå jo. Så i de første 15 km lå jeg og ham jo. Så, men det er jo en god gammel stjerne, man kører sammen med, så... Hvor lang tid gik der ind inden du stak af sammen med ham, der blev nummer 2? Ja, hvad var der? 15 km før mål, det der, på første omgang, tror jeg. 15-20 km. Ja, for I stak jo sådan rimelig hurtigt af, synes jeg. Ja, det tror jeg. Jeg tror, der var en 15-20 km før, men jeg tror ikke, det holdt. Altså, der lå jo, 50 mand og jagtet, så jeg tror ikke, vi holdt. Ja, for da I passerer de første brostenstykker på første omgang, der ligger du i spidsen af feltet og jagter Tommy i alt, hvad du overhovedet kan. Ja, altså jeg sætter mig egentlig bare op for at sikre mig, som altid man skal gøre jo, at man ikke støder ind i nogen, som måske vælter foran en, eller har punktering, så det sikreste, det er jo at køre forrest, kan man sige. Så er man ude af farezonen. At Tommy allerede var kørt, jamen, hvad skal jeg sige, han har jo gode ben, ikke? Er du overrasket over, hvor stærk han kørte? Nej, det er jeg da ikke. Altså, det er jo normalt, altså... Når man skal kunne konkurrere, som Tommy skal, altså på højt plan, jamen, så skal man træne. Selvom han påstår, at han holder pause nu, jamen, så er han jo alt andet lige et meget bedre fysisk form, end jeg kan være efter at have holdt 3 års pause. Men har I begge to haft en sjov dag i dag? Ja, det har vi da. Altså, man kan jo sige, lige når man sidder i det, i hvert fald for mit vedkommende, og puster balloner, og det river lidt i halsen, og der ikke rigtig er den samme respons i benene, som man håber på. Der er det ikke altid lige sjovt, men det er jo fordi, det der konkurrencegen kommer op i en, men i det store hele synes jeg, det var spændende. Jeg synes, det var et dejligt arrangement. Hvad med dig, Tommy? Kommer du igen til næste år? Det skal du tro, jeg gør. Jeg håber, der bliver lidt mere grus. Det er jo det, der er sjovt, synes jeg. Nogle flere grusløb vil være godt.